Velkommen til Hærum Landbrug. Kom med indenfor. Her, der ser I jo så vores lager, og det er, hvad kan man sige, det er det travle knudepunkt. Det er her, hvor, hvad kan man sige, alting det bliver pakket, og det bliver stillet, og det bliver skulle gerne stå færdigt herude. Som I kan se herovre, der er allerede nogle færdigpakkede bure til vores kunder. Her i midten står alle vores bure, som er kommet hjem og er klar til at blive plukket på. Men kom med rundt, så skal jeg vise jer rundt herinde. Her der har vi jo så vores kølelager. De produkter, som vi har hernede, det er det, som vi kalder hurtige omsættelige produkter. Det er blandt andet mælkevarer. Det er dem, som kommer ind og ud samme dag. Kunderne vil have dem helt friske, så vi sørger selvfølgelig for, at de kommer ind og ud samme dag. Herinde, der har vi også et stort transitområde, og så har vi hernede vores nyeste skud på stammen, vores grønlandsafdeling. Og igen, velkommen til vores tørlager herinde. Vi har 8 gange, som ser ud på den måde her. Vi har rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige varer herinde. Jeg tror faktisk næsten, vi har alt, og har vi det ikke herinde, jamen så kan vi skaffe det. Vi plukker med noget, som hedder Pick by Voice. Det vil sige, at vi har et headset på, hvor vores medarbejdere de har begge hænder fri, når de kører rundt og plukker herinde. Og som I kan se, vi har en genopfylder, som er i gang her. Vi har plukkere, som faktisk er i fuld gang med at pakke til morgendagens leverance. Der er god trængsel på herinde, for der sker altid noget. Specielt her om aftenen, når vi har fået alle ordre i hus. Jamen så er det simpelthen, at vi har travlt nu, og nu gør vi klar til morgendagens levering. Kom med videre rundt. Vi går nu ud på vores kølelager igen. Det er vores oprankning, vi kommer ud i, hvor hvad kan man sige, al vores emballage står, og hvor lastbilerne de også pakker til. Men som I kan se herovre, der har vi faktisk de ture, som allerede næsten er ved at være pakket færdige herinde. De står klar til morgendagens levering. Det er dem, som skal. De ture, der står her, er dem, der skal først afsted. Så det er selvfølgelig derfor, at de er pakket først. Herude, som I kan se nedad der, der har vi alle vores ramper, hvor chaufførerne de bakker til. Og det er også her, hvor chaufførerne de læser fra. Hver eneste tur har en fast rampe hernede, hvor de bakker til om morgenen. Men det er simpelthen, hvad kan man sige, chaufføren de møder ind fra klokken 1 om natten, og så er den sidste ude af huset omkring klokken 5. Jeg vil også meget, meget, meget gerne sige velkommen til vores Antarktis, vores fryser. Det er så her, hvor der er rigtig, rigtig, rigtig stor drøn på, som I kan se hernede. Jamen, medarbejderne er jo godt pakket ind i diverse rekvisitter for at kunne holde varmen hernede. Nu tager vi lige turen herinde, uden frostdragten, men det kan vi også godt. Fryseren er bygget op på akkurat samme måde som vores tørlager og vores kølelager. Det er igen Pick by Voice, de arbejder med. Og kan du plukke, hvad kan man sige, i fryseren kan du også plukke på køl. Det er akkurat samme måde, som vi plukker på. Vi har 3 frysere af den størrelse her, hvor det her er den ældste, vi går i lige i øjeblikket. Når vi kommer ind til den næste fryser, den blev bygget for cirka 5 år siden. Og så har vi en helt ny fryser, som ligger inde bagved. Det er det, vi kalder vores brødfryser. Det her, hvor vi har samlet alt vores bake-off. Det har vi samlet i, hvad kan man sige, den samme gang. For ligesom at plukkerne, de kan plukke det samlet. Så det er alt vores bake-off herinde. Jamen det er så vores oprankning inde i fryseren. Vi har 2 oprankninger. Vi har faktisk 3. Vi har en her, vi har en i den fryser, vi lige har været igennem. Og så kan vi lige kigge ind i vores nyeste fryser, hvor vi også har oprankning inde. Se her, det er vores nyeste fryser, hvor vi også har oprankning. Men lad os endelig, inden vi fryser helt til, lad os komme ud igen. Hernede, det sidste sted på rejsen, jamen det er vores trukrum. Det er vores, hvor alle vores maskiner står. Det er det, som vi kalder lidt hjertet af vores virksomhed. Fordi havde vi ikke vores maskiner hernede at køre på, jamen så fik vi ikke plukket nogen varer. Så det er hernede, hvor medarbejderne de møder ind, når de kommer på arbejde, så tager de deres truk, og så kører de så ned og begynder at plukke ned i den anden ende. Men som I kunne se på den lille rejse igennem vores terminal her, så er der jo liv. Der er glæde, der er glade medarbejdere, og der er simpelthen medarbejdere, som yder en god service for dig. Så ved Hærum Landbrug, der er alle altid velkommen.